så er der guldøjet på. Og jeg er lige ude at fiske i åen i Tussegård med et lille mikroblink. Og pink-gul som altid. Lille roeblink i 2,5 gram. Jeg fisker meget langsomt. Og så kom guldøjen her farende som ud af det blå. Herligt. Yes! Så er det guldballade. Et lille blink roe kan også sagtens fange guldøjet. Sådan der. Hvad siger I så? Så kom guldøjen. En af de første kast her oppe i åen i Tusså. Det er fantastisk. Det er 22 grader varmt, og fisken er møgsvære nede i søen. Men oppe i åen, der er der lidt mere strøm på, og lidt mere frisk vand. Så her vil det. Så er der fisk i åen igen. Igen det lille blink, stod helt nede ved bunden. Skraldborg-bremsen. Linen her, det er 0,06 mm, så der er grænse for, hvor meget pres man lige kan tillade sig at lægge på grejet her. Men fisken er der i hvert fald nede og skraver bunden, skal jeg love for. Den har nærmest plukket alt grøden efter ham. Så kom der en fisk mere fra åen. Pragtfuld regnbue, der bankede fuldstændig på den her lille roe i pink. Vi er altså i starten af juni måned nu, temperaturen er 22 grader, men vi har lige haft en lang periode med kolde dage. Så vandet er næppe mere end 10-12 grader alligevel, så de er stadigvæk rigtig godt i hugget. Selvom de kan være svære, for i dag er de mega svære over i Øresøen. Det her, det går meget godt.